Det sikrer vores fremtid, ellers dør vi alle sammen. Børnebørn og børnene vil drukne i slid. Dåser bliver til slakke, og det bliver til år. Det er tid til at snakke om de problemer vi får. Præsentere jeres død. Når du smider din dåse i en normal skraldespand, bliver dåsen og skraldet kørt hele vejen ud til vestforbrænding. Derefter bliver det smidt i en kæmpe silo med skrald, hvor det ligger, indtil det bliver brændt. Når det bliver brændt, bliver det brændt med 1000 graders varme, hvilket ikke er nok til at brænde dåsen. Så dåsen bliver lavet om til noget, der hedder slagge. Slagge er et giftigt restprodukt, som er lavet af blandede metaller, der stopper ovnen til. Det koster mange penge at rense en ovn, og yderligere er slaggen giftig, så den skal både bades og modnes ude på Amager. Når slaggen bliver kørt ud til Amager, lægges den til at modnes, så al giften sidder fast i slaggen, og bagefter graver man den under veje. Derimod, hvis vi genanvender vores nye dåse, kan vi smelte metallet om op til 8 gange, hvilket er langt mindre miljøbelastende og langt mere bæredygtigt. Yderligere tager processen langt kortere tid,